Vinho dele. Good day, Sol. Først, du skal ud af det, ja. Totalt. Jeg skal ud og lave det politiske talkshow nu. Think of something nice. Think of European spring. Green New Deal. Yeah, think of Green New Deal. Vi har skabt European Spring sammen med gode partier og bevægelser i hele Europa. Og det har vi, fordi det er så nødvendigt, at vi ikke ser på EU kun som, hvad får vi ud af det? Men tværtimod, hvordan er det, vi skaber et bedre Europa for alle europæere? Hvordan skaber vi et bedre Europa for verden? Og det er også derfor helt centralt i vores samarbejde af vores Green New Deal, som handler om at skabe finansiering til grøn omstilling og om at skabe de grønne arbejdspladser, som der er så meget brug for. Så skal jeg hen på Bremen, hvor at Sreko Hovat, ja, som jo stiller op i Tyskland, ja, medstifter af European Spring, og Pamela Andersen, ja, skal snakke om aktivisme og hvad der sker i Europa. Det er jo gode politiske venner. Jo, for første gang er man gået på tværs af medlemslandene og stiller op på en fælles progressiv dagsorden, sådan så at det ikke er os, der kører vores egen danske dagsorden. Nej, vi kører en europæisk progressiv dagsorden, ja, i forbindelse med det kommende EP-valg, ikke? Jeg har en meget alvorlig nyhed til jer, der ser det her afsnit, og det er, at jeg under pres, under massivt politisk pres, har overgivet V-lokken til min gode kollega Rasmus Nordqvist, og det er der faktisk en fantastisk god grund til. Og det er, at Rasmus, der står lige her ved siden af mig, stiller op som vores spidskandidat til det kommende EP-valg. Jeg er lidt nervøs for at overlade den til dig, Rasmus. Men, det kan også være, at du ikke får den igen. Det er lige nok derfor, jeg er nervøs. Jeg ved ikke, om jeg får den igen. Rasmus, du er ja. Det er simpelthen en lifehack. Hvad tænker du om Radio 24/7? Altså, jeg mener jo, at man kan sætte rammer og krav til medier. Ja. Og sige, I skal dække hele landet, I skal fortælle historier fra hele landet. Mm. Men man kan fandme sgu da ikke blande sig i, hvor fanden skrivebordet skal stå. Ufatteligt, at de på den måde udliciterer det hele. Og det er jo det reelt, der er sket fra regeringens side på medie- og kulturpolitik. Ja. Det er, at DF får lov til at køre den hele. Hej. Velkommen til. Igen. Igen? Ja, her til aften. Jeg vil også have sat håret ligesom Inger. Lad det være fredag. Ja, lad det være fredag. Når nu det også er fredag, ikke? Det bliver I ser, hvor lidt hår jeg har på hovedet, ikke? Og nu står hun og river det ud af hovedet på mig. Jeg tæller hver enkelt hår. Ja, det er. Vi starter med, at hun siger velkommen. Ja, ja. Bum, bum, bum. Så skal vi snakke sundhedsreform. Mm. Og I var med i forhandlingerne. Mm. Hvorfor gik det ikke? Er I misundelige over, at I ikke var med nu? Og bum, bum, bum. Du har været i byen med en Baywatch-babe i Bruxelles. Mm-hmm. Og hvad gik det lige ud på? Mm. Og så fortæller du bare det med, ja, ja, European Spring og bum, bum, bum. Så det er det. Cool. Du mødte Pamela Andersen i Bruxelles, hvor du hen og hilste på og sige goddag og sådan noget. Rasmus. Ja, ja, ja. Men også fordi, at hun jo her til aften er i København. Ja. Så vi snakkede lige lidt om, hvad vi skulle. Og jeg har også været med i det her European Spring. Det er jo lidt sådan et hjertebarn for mig. Jeg var, ja, med til at starte det. Ja. Starte det op og sidde og arbejde med alle de her gode venner fra hele Europa. Så, Men jeg er heller ikke så overrasket, at du er der. Over, du er der måske mere overrasket. Jeg står stadigvæk herude i DR-byen. Jeg er lige kommet ud fra optagelserne til det politiske talkshow, som er sådan et lidt blødt format med tre politikere fra Folketinget, der sidder og snakker om politiske sager og lidt blødere sager. Hvornår at man skal være politisk, og hvornår skal man være privat, det synes jeg altid er sådan lidt en svær balance. Men nu skal jeg videre ud mod Bremen Teater, hvor Sreko Hovat og Pamela Andersen har en talk her i aften. Hvordan gik det i Bruxelles? Jamen, det var fantastisk. Og det tror jeg, der er nogen, der lige skal forholde sig til, ja, i det politiske landskab. I Europa er ligesom alle os andre skal have de sociale sikringer, der er, når man arbejder og betaler skat. Det føles så godt at stå med det her program. Ja. Altså også fordi... Du har været med fra starten. Jeg var ved fra starten til at lave det, men også... Janis sagde det virkelig sådan skarpt, da han sluttede af i mandag, så siger han... We don't have a dream, we have a plan. And welcome to this evening with Pamela Andersen from Vote, please, everyone, at the next European elections.
I don't think that this will change the world, but perhaps it might. We don't want fossil fuel anymore, you know? Give us trains, as you said. Europe has a beautiful train system. Why are the Chinese building the trains? Because Europe is incompetent and stupid, you know? So let's use trains. I mean, that's kind of my motivation, is I wish I knew more. I wish I could do more. I feel a responsibility. I want to do something. I'm bad as hell. I don't want to take it anymore, this whole thing. Whatever resources you have or whatever your strengths are, use it to help, because it's too late when it comes to climate change. It's urgent, and we can all talk about it, intellectualize it, but really it's got to come from your stomach and your heart, and we need to make a difference, you know? Vi finder Andreas. Gerne vil tjekke på det hele. Hej, jeg skulle om til Sredko. Ja, det er rigtigt. Hallo! The fashion, look at the fashion. Yeah, totally. It's so fashion. It's so fashion. Hi, how are you? That was good. It was good? Okay. Yes. Nice to see you. Everyone has a second side for those. You're not a reserve there. No. Live too many years in France. Yeah, now we taste it first. Well done. Well done. And yes. Thanks.